sammen, og hjertelig velkommen til den her video. I dag har min skønneste veninde, Elvis. Eller Katrine, som jeg også vil kalde hende. Hun er meget speciel. Ja. Og i dag så skal vi lave en... Det var din mobil, der vibrerer til her. En Hvad siger vi challenge. Og det der er faktisk super mange af jer, der har spurgt, hvad jeg kunne lave. Og jeg skulle ligesom have en anden en, og det var så... Det her skønne barn. Mm-hmm. Og jeg lige mærke til, at vi har samme trøje på. Hvad der er sejt. Men lad os ellers komme i gang med den her video, og vi vidste ikke helt, hvad det gik ud på, så vi så nogle andre YouTube-videoer med det. Og det er sådan, at Katrine, hun læser et spørgsmål op, mens hun har gaffatape på munden. Og så skal jeg prøve at gætte, hvad det er, hun siger. Yes, og hun får et point per gang. Hvis vi gætter det. Ja, hvis hun gætter rigtigt, så... Ja. Hvis jeg gætter rigtigt, ja, så får jeg et point, og det samme gør hun så, hvis hun gætter rigtigt. Rigtigt. Yes, Nu er læbemasken i det her, fordi vi vil helst ikke have udlagt vores læber og det her. Hvad er det, vi har mærket det? Åh, vi har også taget en lighter på. Vi er bare så ens. Vi burde næsten være søs. Vil du starte? Mm. Hvad? Ja. Med at have noget på munden? Ja. Okay. Er du klar? Mm. Åh, det kan jeg ikke holde. Er du klar? Mm. Ja. Det bedste ved at det er rødt udenfor. Hvad? Nå, fjordhest. Nå, det bedste med fjordhest, eller hvad? Jeg er dressurig. Mm. Oh,
Jeg hader mudder på fanden. Hvor fanden kan du gøre det? Jeg håber, vi ses i næste video.